I takt med robotiseringen forsvinder halvdelen af jobsene. Som hastigheden går nu, der fordobles dataprocesseringen hvert år, så det gør hammer stærkt. Som ekspertudtaler har jeg taget min gode ven UR Fuck 2 med her ud i naturen. Han er ikke så tryg ved at være her, så I må lige bære lidt over med ham. Men UR Fuck 2, hvad tror du, der sker i fremtiden? Efter 3D-scanningen har vundet frem, og produktionen er ved at forsvinde fra Kina, Korea og Japan og komme tilbage til Europa, er det jo fint. Mit gode råd til jer mennesker er, lad os robotter gøre, hvad vi er gode til, nemlig big data og algoritmer. Og så kan I mennesker gøre, hvad I er gode til. Vi forstår ikke mennesker, så I forbliver i høj kurs. Jamen vil det så sige, at vi mennesker skal blive ved med at gøre det, vi er gode til, nemlig small data, empati, engagement, tillid, relationer og kærlighed? Ja, det er evner, vi robotter ikke kan programmeres til. Tusind tak for de trods alt varme ord, you are fuck too. Ja, kan jeg bede om lidt strøm? Ja, selvfølgelig kan du det. Så tager jeg mig lige noget strøm også. Du må hilse Puke Skytalker, når du smutter hjemme, ikke? Det skal jeg nok. Smager godt. Det er sgu ikke så dårligt at være human.